Der var engang en ond enevældig konge, som styrede landet, Stefanolo, som var opkaldt efter lederen Stefan. En dag kom der en gruppe utilfredse borgere op og klagede over de forfærdelige forhold, de levede under. Med disse ord gik borgerne hjem med budskabet, at kongen var røvligeglad med sine borgere. Da borgerne hørte om kongens store arrogance og blev meget utilfredse. En lille gruppe mennesker snakkede derfor om at gøre oprør. Det hørte kongens håndlanger. Der. Nede på torvet skulle alle folk samles for at se halshuggelsen af de to oprørere. Efter de to... Okay, pause, okay? Nej, du kan ikke pause, nej. Okay, bare hold kæft, okay? Jeg klipper det bare. Ja, okay. 3, 2, hold kæft. Efter de to mænd var blevet halshugget, var de virkelig motiveret til at gøre noget ved det. Så det... Du er jo rigtig god til det, Stef. Jeg mener det. Det er rigtig godt. Jeg mener, det lyder rigtig godt. Jeg tror, det er rigtig godt. Okay, tak. Så, det lyder meget ironi, synes jeg. Nej, det er det ikke, Okay, hold kæft. Jeg kan ikke. Ja. Det er faktisk et spørgsmål. Okay. 3, 2, 1. Efter de to mænd... Hold nu kæft, mand. 3, 2, 1. Efter de to mænd var blevet halshugget, var det virkelig Efter de to mænd... Bare lige et stykke forfra igen. Det fortæller stemmen. Ja, jeg er helt med. Jeg er bare nysgerrig på at se, hvor langt vi er nået. Efter de to mænd... Efter de... Læs det, og så læs det op, når du har læst det i hovedet. Det vil jeg godt. Efter de to mænd var blevet halshugget, var de virkelig motiveret til at gøre noget ved det. Så det ikke vil ske igen. For at gøre dette skulle de have en plan. Da det omsider var tid til at udføre det første trin af planen, måtte de alle bag en lille bakke tæt på fængsel. Skal jeg ikke lige have den? Hvad står der? Mødtes de alle på en bakke? Nej, det er fint nok. Prøv at læse det. Okay. Hold kæft, Nicolai. Da det omsider var tid til at udføre det første trin af planen, mødtes de alle bag en lille bakke tæt på fængslet. Jeg mangler noget. Så angreb de alle nejer. Nikker. Hvorfor står det der? Det skal du ikke læse. Okay. Hvad fanden? Nå, det er det der. De skrev noget med nier, ikke? Hvad var det? Hvad fanden? Nej, niger. Det skal du ikke læse. Okay, skal jeg bare... Okay. Jeg ved ikke. De angreb alle nigerne. Fjern det, mand. Sådan så det ikke bliver... Ja. Okay, 3, 2, 1. De sagde til Okay. Hold kæft. De sagde til hele landet... Der var det der. Hvorfor skriver man, at de angreb alle nigerne? Jeg ved det ikke. Hvem har skrevet det manuskript? Citat fra Oliver. Okay, 3, 2, 1. De sagde til hele landet, hvad kongen havde gjort, og så blev de meget vrede. Så kæmpede de sig til kongen, og fangede ham og huggede hovedet af ham. Hele Stefanolo jublede og spiste hans brød og kage.